Godmorgen. Så er vi i gang med turens femte dag. Det er i dag onsdag den 19. juli. Og vi er allerede i gang med morgengærningen her. De fleste har efterhånden været op og blevet vasket lidt og fået børstet tænder. Pigerne er gået i gang med, hvad laver du, Freja? Må vi ikke se? Med lidt tegnearbejde og farve og sådan noget. Og Annette er i fuld gang med morgenmaden. Der kom Nora lige fræsende. Der skal vi i børnehave 30 dage. Så holder vi i kolonne og er klar til dagens udflugt. Så er vi ankommet til Vikingeborgen Trelleborg. Og vi bliver genet herned på de allerfjerneste parkeringspladser, for her burde der være masser af plads, sagde parkeringsvagten. Men nej, det er der ikke. Alt er optaget. Folk ligger og kører rundt forgæves for at finde bare et sted at putte deres biler ind. Så desværre, vi holder lidt uden for afspærringen. Både Kasper og jeg. Og der er ikke noget at gøre ved det. Altså, et eller andet sted skal vi jo være. Så har vi fundet parkeringspladser alle sammen, men det var godt nok svært, fordi alt er optaget hernede. Der er fuldt hus, som man så må sige. I dag, selvom det er en ganske almindelig hverdag, så er stedet her Trelleborg velbesøgt. Hvad man skulle på camping, hva'? Så nåede vi ned til bygningen foran vikingområdet Trelleborg. Og det er hernede, vi skal købe billetter og den slags ting. Der løber allerede et par tralle rundt heroppe. Hey, der er en viking mere her. En vikingedreng. Hvor er han? Hvor er I? Alle børnene skal selvfølgelig op. Du går med ind og sætter en kunst, mens du bor lige, her. Båden hygger dig. Lige prøve at sejle båd. Det var ikke til selv, eller hvad? Vil du op i den, Mark? Hvad er det selv? Så er vi kommet igennem billetteringen og er kommet ind i det lille tilhørende museum. Her er en lille udstilling om, hvordan borgen er bygget op. Det her, det er fronten ud mod voldgraven. Og ja, den er temmelig høj. Jeg tror nok, den var 8-10 meter høj. Der kunne man så stå vagt og pas på selve fæstningen. Det hele er bygget op i egetræ. Det havde vi rigeligt af i Danmark på det her tidspunkt i vikingetiden. Og så er der ligesom en platform, som soldaterne kan stå på, holde vagt, eller hvis det skulle blive tilfældet, det blev det gudskelov aldrig, forsvare borgen. Og selve volden er bygget op i 4 forskellige lag. Her har vi så et par vaskende ægte vikinger med Coca-Cola i hånden. Den ene er ved guide og viser den anden rundt. Selvom Trelleborg ikke eksisterede som fæstningsanlæg i ret lang tid, så var der selvfølgelig også dødsfald. Og Trelleborg herude, fæstningen havde sin egen kirkegård. Det her, det er en optegning af, hvordan gravpladserne de lå. Der var ikke rigtig orden og system, men gravede de døde ned, hvor der nu var plads. Lidt på kryds og tværs. Man har sikkert heller ikke rigtig vidst, hvem der lå hvor. Her har vi så en kopi af selve opbygningen af Trelleborg. Med alle soldater, husene, inde for borgmuren. Og her udenfor, service.
alle de huse, der ligger uden for borgmuren, det er så bønder og håndværkere og andre, som skal servicere selve borgen og fæstningen herinde. I tilfælde af en krigssituation bliver det naturligvis øjeblikkeligt evakueret, og dem, der bor uden for borgmuren, bliver selvfølgelig trukket indenfor og bor sammen med soldaterne herinde. Man må jo forvente, at det bliver brændt af alt, hvad der er uden for borgmuren. Og så kom der lige et par skjoldmøder. Der kan man så stille sig op og få en selfie eller få taget et billede. De her ting, det er ting, som man har fundet her i jorden på Trelleborg-området. Øksler, bisler fra heste, klov, en masse sten, der er med inskriptioner og ting. En stor tang, hammer, alle mulige metalgenstande. Og det, der ligger sådan lidt bunket herovre, det er rester fra udvinding af jern fra myremalm. Det er slakker. Møllesten, men malede selvfølgelig selv sit eget korn. En masse kar til opbevaring og til madlavning. En spade, hvormed man kunne trække brød ud af ovnen. Og så videre, så videre. En masse dyreknogler. Og jeg tror faktisk, at nogle af dem, det er hesteknogler, og det er koknogler. Ja, der er kohorn imellem, kan jeg se. Så der er en masse ko imellem her også. Her, lige bag ved museet, og stadigvæk uden for Trelleborgs volde, er der opslået en kæmpestor vikingeborg. Sluder vikingelejer med vikingetelte, og der er sikkert også noget marked, og der er nogle aktiviteter, hvor man måske kan prøve noget bueskydning, eller ja, hvad ved jeg, nogle vikingeting. Den her bude, det er noget med garn og stoffer, klædedragter. Alt sammen selvfølgelig vikingemode. Her er de ved at grave og farve garn. Rødlig farve. Der er kurveflætning. Læder, remme og bælter. En lille skindhandel. Ja, ræve og ulv, vil jeg tro. Ja, dengang fandtes der ulve i Danmark. En lille handelsbåd mere. Og sådan nogle telte som boliger, så længe der er marked her på stedet. Der er ingen tvivl om, at der også Trelleborg på det tidspunkt har været et handelscentrum for en stor del af Sjælland. Og den her dobbeltseng, som der ligger her, det er en kopi af en dobbeltseng, som der er fundet i en kongegrav på et tidspunkt. De har så set tegningerne, og så har de selv konstrueret noget, der er tilsvarende. To mindre senge herover til, til børnene. Masser af boder. Vi snakker lige med en dame over i et telt, en vikingefrue, at det her store marked, det står på i 10 dage. Og vi er så heldige, at vi ramler ned lige midt i markedet til lige den periode, de er. Og det er altså deres måde at holde sommerferie på. Det er at deltage her på Trelleborg i det her
i den her vikingelandsby med telte. Så er vi nået op til den store Kongsborg, eller det store hus, vikingehus. Og det skal vi selvfølgelig ind og kigge, hvordan der ser ud indvendigt her. Her har vi en falconer, står med sin falk, og der sidder to andre her. Falke blev brugt til jagt, også i vikingetiden. Vil du med ind og se, Frank? Og herinde i huset er der en fortælling om en historie fra vikingetiden. Og hendes brødres fravær var blevet lagt mærke til, og en eftersøgning var sat i gang. Sommeren nyde, og en strøgning af kæmpe, at deres sønner var døde. De gamle vikingehuse her var både beboelse og stalle i samme bygning. Og de havde så glæde af varmen fra den anden menneskerne, der boede herinde og sov på de her brikse, som også er sidepladser om dagen, havde gavn af hestenes og køernes varme, eller fårenes hernede i den anden ende. I vikingetiden kunne man jo have nogle drabelige vintre indimellem med høj sne og snefnygning og så videre, og så er det godt at søge indendøre. Det man har kunnet finde er selvfølgelig stolpehullerne. Resten har man mere eller mindre gættet sig til ud fra ting, der er hugget i runer og i sten. Eller inskriptioner på skjolde eller på svær. Det ved jeg ikke noget. Vi er så kommet ind i en håndværkergade. Her er der en, der laver arbejder i skind og horn. Kurveflætning. Og jeg kan ikke lige huske, hvad det hedder, når man kan lave de her. Jo, bødkerarbejde. Hvad var den? Skind, tasker og pung. Hvide flætning af pile. Så har det hinanden betydet noget ting, der går i stykker, ikke? Jo, det har det. Så er der lige fra en gang nede. Masser af flit. Og så har vi ringbrynet. Et kæmpe, kæmpe arbejde at sætte alle de ringe her sammen med en tang. Her har vi så smedjen. Den lidt feltmæssige smedje med trækul. Ikke alverden, man kan lave med den, men man kan jo lige bukke et stykke jern. Den rigtige smedje er jo selvfølgelig noget større. Og der bruger man stenkul. Endnu en gade med små boder, håndværk og andet. Okay.
endnu en model af Trelleborg. Her har vi et vikingeskib, sidder en vik, en rune sten. Det er næsten det samme. Er der ikke meget forskel? Nej, den kan vi godt tilgive. Vi sang også om fluer dengang. En lille fortalelse. Og hernede bagved, der ligger en vikingelandsby, der hedder Slagløse. Og Slagløse er jo senere gået hen og blevet til Slagse, og som så bliver til Slagelse. Her har vi en knægt, som er ved at få lidt kamptræning af en af vikingerne. Og lige så vigtigt som det er at kunne slå med sværd, lige så vigtigt er det at kunne forsvare sig med sit skjold. Her er endnu flere boder og telte for vikingerne. Og her er der pagetræning. Og allerede vikingebørnene skal lære kampkunst. Og jamen, det handler om aggression, simpelthen aggression, høje råb og dybe slag. Det var første del af træningen. Nu stiller de to hold op igen til yderligere kamp. Man behøver ikke at være så gammel for at deltage her. Så er der kampråb. Nu handler det om at gejle den anden op til vildskab og til kamp. Så bliver der angrebet. Og det er jo altså bare to herrer, der bliver klasket sammen ind imod den anden. Og når slaget er overstået, så tæller man, hvem der har flest overlevende. Og den, der har flest overlevende, har vundet. Så simpelt er det. Faktisk en kampteknik, som blev ved til langt op i middelalderen. Ja, vi så lige vikingebørnene, hvordan de blev trænet. Men træningen stopper jo ikke her. Det er træning for livet. Så at, her er det de voksne, de forskellige aldre, der træner. I sværkamp, økser og hvad man ellers havde af våben på det her tidspunkt. Men var faktisk ret sårbar over for hug, både med økser og med sværd. Det eneste, man havde at forsvare sig med, det var skjoldet. Og det skulle man altså være lige så skrap til at bruge, som til at bruge sværd. Et hug i låret, og man var færdig for livstid. Et hug i hovedet, og man var færdig formentlig øjeblikkeligt. Der er kamptræning nu i hele arenaen. Og den her kamptræning, det er ikke noget, man kan læse sig til en bog. Det er kun træning, træning, træning og atter træning indtil et hvert slag. Et hvert hug
og et hver skjoldarbejde sidder som ren rutine. Man gør bare de der ting, man tænker ikke nærmere over det. Når der kommer et hug op fra, så løfter man skjoldet. Et lavt hug, så sænker man skjoldet, og så videre. Og hvis modstanderens skjold sidder i den ene side, jamen så hugger man efter den anden side, og så videre. Det gælder om at læse modstanderen hele tiden. Og være lidt på forkant. Så har Mark været ude og hente vores frokost. Så nu skal vi have frokost her ved det her bordbænkesæt, som vi har fået. Lille Magne er vågnet, men stadigvæk lidt omtumlet og lidt træt. Mark og Nora har stillet sig i kø til bueskydning. Og det er kopier af vikingernes langbue, der bliver skudt med. Så er det Noras tur til at skyde. Ej, der rent lige ved siden af skiven. Men han har afstand på den nu. Sådan, så er vi ved at være der. Sigte. Sigte. Ej, der er kun 3 meter. Klar igen. Den gik heller ikke særlig langt. Sidste pil. Ud af 5. Ej, den gik også kun 3 meter. Så er der gang i frokostbordet. Og der er stadigvæk vikingekamp nede i baggrunden. Så blev det Frejas tur til bueskydning. Den røg over. Men det er et godt skud. Vi er ved at gøre klar til det næste skud. Ej, den var tæt på. Den gik lige i underkanten af skiven. Ej, lige i den nederste ring. Flot, flot. Jeg tror faktisk, det var Mark, der skød, da det kom til stykket. Den kom kun 3 meter ud. Jeg tror, at Mark tager det sidste skud. Det var overskuddet, der gik der. Så blev det Marks tur med bue og pil. Ja, det var faktisk ikke så ringe. Lidt mere aftræk. Er det ikke?
Ja, det er svært. De første gange. Ja, det var ikke så ringe. Lidt mere aftræk. Der var lige, han nåede næsten skive. Ja, den nåede heller ikke over til skiverne. Skal jeg trække strengen noget med længere tilbage? Ja, ja. Det var så underskud. Og så skal de selv hente deres pile. Så blev det Erikas tur. Og det har hun aldrig nogensinde prøvet før det her, så hun aner ikke, hvad det går ud på. Ej, det var faktisk ganske udmærket. Kring 30 cm fra skiven. Det var ikke så ringe. Vi prøver lige en gang til. Oj! Hun ramte skiven. Jeg ramte næsten ind i midten. Det blev en etter. Jeg ramte lige her. Og min nerve lige der. Se dem. Ja. Erikas tredje skud. Ah, den gik i jorden. Vi er ved at være klar igen. Og ja, den gik også for kort. Ah, det sidste skud gik lige i stolpen. Tæt på. Og alt imens så har Annette røde bord for frokost. Og der er stadigvæk drabelige slag nede på kamppladsen. Nu er der kommet lanser med i billedet. Vi er nu kommet ind i et tændværksted. Og de smelter tind i en ske her over essen. Og så har de forskellige forme. Som, ja, det er i sten. Som man kan hælde tingene ned i. Og så får man så en grov figur ud af det. Er det noget, I vil have noget historie omkring? Ja, meget gerne. Ja, fortæl bare. De to her, vi har haft i rigtig mange år, det er to fund her fra Trelleborg, som man så, den her kan man se inde på museet. Den er så, vi er til at lave den af tin her, men ellers så ligger den af sølv inde på museet, mens den her, den er blevet fundet i bronze og ligger inde på Nationalmuseet i København. Ja. Flot, flot. Det her, det er hvad vi kalder pilespidsen, som man så regner med måske, at hvad nu der hedder Odins magiske spyd, som vikingerne så har gået med i symbolik som halsklæde. Ja. Fordi den ligger også som halsklæde inde på museet. Ja. Og det her, der er så delte mening om, hvem han er. Der er nogen, der mener, det er Odin, fordi han er den mest kendte gud. Så er der nogen, der mener, det er Thor, på grund af den lille flæng, han har heroppe på panden, som så stammer fra, at Thor var oppe og slås mod en jætte.
der så sloges med slibesten. Og så kastede den efter Thor, så den ramte ham lige i hovedet og sad fast. Så Thor ikke nåede at få den ud, før efter han havde slået hjerten ihjel, og så sad den permanent fast. Og så sidder man også og fundet her på Trelleborg, så når der mener, at det er Harald Blåtand. Fordi han nemlig har bygget borgen og har bosat sig her. Så der. Også i vikingetiden, i hvert fald den sidste del af vikingetiden, havde man begyndt at indrette sig med køkkenhaver og små felter med krydderurter osv. Man havde jo en kæmpe samhandel med resten af Europa, Rusland, de baltiske stater, ja, man havde så endda togter hele vejen igennem Middelhavet og ind i Tyrkiet, og bragte jo en masse skønne ting med sig tilbage til Danmark. Lærte en masse nye ting om forskellige urter, grøntsager osv., og fik importeret og startet op. Så er der godt nok kommet vikingekamp. Tvekamp. Mark og Nora. Blodig duel. Til sidste mand. Det er faktisk dig. Det er ikke mig, der har det. Det er faktisk ham, der er den mest ansvarlige. Nej, det er ikke. Nora smider skjoldet. Det er lidt hasarderet. Det er den eneste beskyttelse, han har. Ej, ja, der var far Mark færdig. Han fik lige hugget benet af. Så er det Nora Freja. Og der har Nora alle fra fordelene, fordi det er den aggressive. Freja kan godt, men det er noget helt andet. Det er det da. Oh. Og det at vise lidt aggressivitet, det giver en fordel. Kom her. Og I vandt. Begge to. Nej, jeg vandt kun. Så Erik kan komme i kamp med en dreng. Og jamen, det var bestemt ikke forbeholdt mændene at lære lidt kamp. Fordi når mændene var på togt om sommeren, så var det jo faktisk kvinderne, der tog sig af gården og af landsbyen. Sker noget, så sker der noget. Nu har de sagt ja til det. Så de skulle altså også kunne forsvare landsbyen selv, hvis mændene ikke var hjemme, men på togt. Så det gjorde også slet ikke noget, at de kunne lidt. Hun er lidt en drengepige, så forskelligt. Han er lidt en drengepige. Så blev det Maxes tur, og det er også en fremmed dreng. Og der er altså, der er tryk på her. Og skjoldet, vi har brugt flittigt. En person af offensiv og defensiv taktik. Ja. Og Magne, op igen. Op igen, skal jeg. Ikke så ringe. Wow. Du venter lige på Så nu ser det ud som om overflødet af energien er væk, sukkeret er væk, nu er vi nede og kører på rugbrødet. Det er godt, Mark. Løb med skjoldet hen, puff til dig, slutter vi. Jeg har bare tænkt mig, hvordan jeg bare kom hen med skjoldet. Øj, kan blotte en ryggen. Jeg har den der kamp, der var derovre. Hvad vil I gøre, hvis vi får et skud lige op i løjet her? Det var rigtig. Det sker jo. Ja? Hvad siger du?
En fjer. Freja og Nora har nu købt vikingesværd, og de skal jo selvfølgelig lige dekoreres. 60 kroner for svær, og det er 60 kroner, og så kan man få lov til at male dem gratis. Og det er nu også svært, det her. Så har Max og Erika også fået svært. Vi kender bare hinanden på børnehaven og skolen. Og er i gang med at dekorere. Så skal Nora og Freja lige have ristet deres navn i svært. Og det har vi her, der gør det. Det er nemmere at gøre nu det fra den her tid. Åh, ja, selvfølgelig. I gang med at riste sit navn med runer i sit svær. Hvorfor har du så mange der? Nora, kom herovre. Det er fordi, at der også er andre, der kan finde på at lave dem samtidig. Selvom i dag er en lidt rolig dag, så er der ikke så mange lige nu. Sådan. Prøv lige at se, hvor sejt det blev, det der O, hva? Det første bogstav, det er et dobbeltbogstav TH. Er du klar til at sætte fingrene og på? Og den streg med de to skråstreger på, det er et O. Og det sidste giver næsten sig selv. Det er et R, som vi næsten også kender det fra i dag. Sådan. Det er her. Øj. Sådan der. Så mangler vi én. En streg nu. Den tager vi fra den her side af. Jeg tror, de er ved at have lært håndværket nu. Det er da også dejligt, altså. Så skal vi Freja bag, så det er nogle flere bogstaver. Værsgo. Sådan. Så står der toer i lidt svær. Så står der samme toer nu. Ja. Det var da vildt sejt, det der, hva'? Ja, vil du have den på den sorte side? Også? Også på den sorte side. Det gør det nemmere at skrive. Ja. Så er Freja og Annette også i gang med at riste runer i Frejas svær. Og her, der står Freja i runer. Han tæller faktisk point. Det plejer vi andre ikke at gøre. Nej. Jeg spurgte så ham, der... Får jeg lige se det engang? Hvordan ser det ud? Ja, flot. Skal den ikke vente nedover? Nu er det Max og Erika, der skal have ristet deres navn i deres svær. Det første, det er rimelig nemt. Max. Prøv lige at vende dit svær, Max, så jeg kan se, hvad der står på det. Er det den anden side? Altså, sådan. Ja, sådan. Der står Max på Max' svær. Og så er vi lige ved at lave Erika på Erikas svær. Og selvfølgelig runer. Og 4 år skal der også stå, siger hun. Ja, det er bestilt for højeste. Ja, det er bestilt, og så må vi jo bare gøre det på den måde. Var der også en M i Erika? Jamen, der er en M i Erika. Det kan du fortælle mig. Læs i sammen. Hvis du gætter rigtigt, så er det to gange i hvert fald. Ja. Så står der Erika 4 år. Er det for tidligt? Og så skal vi lige hen og have lakeret, sådan så det bliver der. Her er så en båd med noget træhåndværk. Ved siden af ligger smedjen. Her er vikinger og turister. Så langt øjet rækker næsten. Og så er det blevet istid.
Det var så istid. Vi giver os nu over imod selve Rundborgen, Trelleborg. Det er jo egentlig det, som hele det her halløj, det handler om, nemlig den gamle vikingeborg, Trelleborg. Det her har vist været årets varmeste dag, så der er ikke noget at sige til, at der er nogen, der har lyst til at springe i åen. På vej over imod Ringborgen er vi kommet til det sted, hvor man havde håndværkerhusene og bønderhusene, husdyr og alt den slags ting. Det holdt man lidt uden for borgen, sådan så det kun var krigerne og deres familier, der boede inde på borgen. Kommer nu ud til her, hvor der måske har ligget en vindebro, eller i hvert fald en bro hen over voldgraven, som på det tidspunkt selvfølgelig har været fyldt med vand. Herfra kommer man over til en stor, massiv egetræsport, den findes selvfølgelig ikke i dag, og palisader op i 6-8 meters højde, med skydeskår og alle mulige tænkelige forsvarsværker. Vi går nu igennem den østlige port og kommer ind i selve det militære område, hvor der ligger de her 4x4 huse i præcise firkanter. Selve borgen er fuldstændig 100% cirkelrund med 4 porte, nordlig, østlig, sydlig og vestlig retning. I vikingetiden har de her volde naturligvis været en del højere, da regn og blæst, erosion i det hele taget går tjernet som pumpen. Men ellers ligger det her fuldstændig som i vikingetiden. De her betonting, som vi kan se, ligger i jorden her. Jamen det er efterhånden, som museet har gravet stolpehullerne ud, har de fyldt dem op med beton og har hævet det yderligere 10-15 cm over jorden, så vi nøjagtigt kan se, hvor store husene har været, hvor lange og hvor brede. Og man har gjort sig de forestillinger ud fra tegninger og andet, ridsninger, hvordan de ser ud, og det var det, vi så her i formiddag. 4x4 huse, altså 16 huse i alt, ligger der herinde. Jeg kan ikke, det ligner så meget, de der huse. Ja, nu klatrer op på volden, og det blæser lidt. Soldaterne har boet herinde, som nævnt, de 16 langhuse. Erik og Noah er ved at få lidt instruktion af en viking, som står her og holder vagt ved porten. Er ikke at de forkerte kommer ind. Så så vi også selve befæstningen af Trelleborg, og nu tror jeg, at vi er på vej hjem igen. Ja, fordi vi skal også ud at gøre nogle indkøb, og så skal vi hjem og lave aftensmad. Selvom du måske har bemærket, at Pia har ikke været med i dag,
hun havde brug for en off-dag. Så er det ikke sådan, som hun har overskud, synes hun, til at kunne begynde at lave lidt mad. Men vi ser, når vi kommer hjem. Det kunne være, at vi bliver overrasket. Åen ligger lige her ved siden af Trelleborg. Og den har selvfølgelig været brugt til, at vikingerne har kunnet sejle deres skibe ind fra Storebælt og herind til Trelleborg og lægge til kaj herinde, eller bro. Og når de skulle på togt, jamen så var det jo bare den anden vej ud i Storebælt og så helst bare mod England, eller hvor man nu skulle på togt til hende. Det kunne også lige så godt. Det var ikke altid togter, vikingerne gik ud på. Det var lige så tit handelsrejser. Der var ingen grund til overhovedet at sætte sine soldater over styr, medmindre der var rigtig store skatte og rigdomme, man kunne erobre. Ellers var det bedre med lidt handel. Og som jeg nævnte tidligere i dag, så kom vikingerne stort set rundt i hele Vesteuropa. Europa, som vi kalder den i dag. Rusland har de været. Stort set hele Middelhavet, både nord og syd. Og de kom så langsomt til Konstantinopel, som vist nok ligger i dag i Tyrkiet. Der er fundet efterladenskaber, rester og så videre af vikinger, der har været derude. Så jo, det var et rigtigt, rigtigt dygtigt folk, en rigtig rig kultur, selvom den var ualmindelig barsk. Især hvis man blev taget til fange i et af de steder, hvor vikingerne havde lavet togter og blev ført tilbage som slave. Så er turen her ved Ringborgen Trelleborg, og i den her uge det tilhørende marked forbi. Jeg siger tusind tak til Trelleborg og den kæmpe organisation, der ligger bagved. Og specielt til alle de vikinger, som hjalp os med at få lidt forståelse af, hvordan det var at leve dengang, der boede vikinger på det her sted. Tusind tak, Trelleborg. Og på gensyn. Så er vi tilbage ved bilerne. Og så er der kun én vej. Og det er tilbage. Tilbage til legepladsen. Så er jeg tilbage ved spejderhytten igen. Hjemme i shelterområdet for Mark og Annette straks satte madlavningen i gang med nogle ristede majs. Pia er så dårlig, så at, hun er 39 i feber, så at, hun skal til lægevagten. Og vi har fået en tid klokken 6:30 inde på Slagelse sygehus. Hvad skal vi, siger du, Noah? Vi skal op og vaske op. Skal I op og vaske op? Og det bliver jo godt. Ja, helt trillebørende fyldt med opvask. Ja. Sådan er det med aftensmaden, ikke? Jeg måtte lige køre en tur på lægevagten med Pia. Og det viste sig, at hun havde en virusinfektion i halsen, som gjorde, at hun havde det ualmindeligt skidt. Men virus kan man jo ikke gøre noget ved. Han der går i sin seng og få det bedste ud af det. Der var ikke nogen bakterier. Der blev taget en podning. Men der var ingen rest af bakterier overhovedet i podningen, så at, man kan ikke gøre mere. Ja, gå i seng. Tag det roligt. Tag et par smertestillende, hvis det går ondt. Og så bare sørg for at få det sovet ud. Mens vi var afsted, blev der selvfølgelig lavet mad. Og jamen, da maden var færdig, så måtte de jo spise det, fordi at de kunne ikke bare sidde her og vente med varm mad på, at vi kom tilbage. Men de havde da heldigvis gemt lidt. Til Pia og jeg, vi kom hjem. Pia ville ikke have noget. Jeg fik så et par grillpølser og en bakke kartoffel, og det var ganske glimrende. Nå, det der
39 i feber, og Pia har det rigtig, rigtig skidt, er jo ens betydende med, at familien fra Vipperød, de har pakket deres bil og deres børn og kørt hjem til Vipperød. Hvor at Pia i hvert fald vil tilbringe de næste 2-3 dage indtil på lørdag, hvor de jo så er nødt til at komme herned igen og hente resten af deres grej. For det ligger jo selvfølgelig stadigvæk inde i deres shelter her, hvor det vil blive liggende fuldstændig urørt, indtil de kommer og henter det igen. Eller måske kommer allerede på fredag, hvis Pia har det bedre. Vi ved det ikke. Det må tiden vise, men det var blot en orientering om vores situation for øjeblikket. Der er familien Holbæk tilbage, og så undertegnet morfar. Ja, nå, men der var noget med, at lille Nora fortalte om, at vi skulle op og vaske op, så jeg må hellere gå op og prøve at gøre mig nyttig. Så har vi været op og vaske op, og her er resultatet, det står i trillebøren. Og Nora har været med i dag og gør et ganske glimrende arbejde med at være med til at tørre af. Det her vand, det har stået på bænken hele dagen i dag, og jeg tror, vi har haft i nærheden af 30 grader varme i dag, hvis det ikke vi har været over, og det er blevet lidt ulækkert. Så vi tapper det bare af hernede i fedtfælden, og så går vi op og kommer frisk vand på, så vi har frisk vand i morgen tidlig. Og frisk vand til at børste tænder i. Så har vi haft lejrbål, for det er tid til feltmæssig tandbørstning. Så er der børste tænder, og alle er gået til ro. Der er ro i lejren, og herfra er der kun tilbage at sige god nat og sov godt. So deep, the milk stars are wrapped all around you. So dream, and your dreams will come true.